Jeg hedder Egon Axelsen, og jeg er 76 år. Jeg spiller badminton herovre i TST på seniorholdet om fredagen. Det var ikke godt. Det gør jeg. 12-2. I og med, at man går på pension, så skal man jo have et eller andet at give sig til og holde sig i form. 0-3. Når folk går på pension, vi er jo ikke færdige. Så vi har jo stadigvæk noget krudt, vi kan brænde af. Og det skal vi jo have gjort, jo. Enten på den ene eller den anden måde. I et kriterie er, at man har lyst. Man skal være nogenlunde rørig. Det er jo klart. Og så skal man være til at omgås, men det er de fleste mennesker. Kom over. Vi skal til en dubbel nu. Så nu bliver det rigtig alvorligt. Klar? Så jeg starter sådan set på mandagsholdet. Så blev den fyldt, og så gik jeg med over på onsdagsholdet. Den var sørme med god. Så blev den fyldt, og så gik jeg med over til fredagsholdet. Vi har jo fuld knald på her i TST. Den var god, Erik. Men selvfølgelig går vi til den. Det er jo klart, der er ingen, der vil tage for sjov. Ja, der er jo lidt ved det, men på den anden side skal det være hyggeligt. 16-17. Vi skal ikke slå hinanden ihjel. Der er ingen af os, der bliver Danmarksmester. Det lykker med sejren. Jamen, det var jo spændende. Det var næsten lige. Så det kan ikke være bedre. Altså, det sociale er egentlig det, der betyder det hele. Det skal jo være sjovt at være her. Badminton, det er sådan set en sideting. Det må vi fejre med endnu et år, og vi ses til næste år. Skål!